Dokumentoversigten. Man opretter et dokument ved at klikke på Opret dokument. Så kommer man ind i en editor, der minder om Word. Her klikker man på Filer. Vær opmærksom på, at det skal være der, hvor der står Filer under CPR-nummeret, og ikke Filer øverst oppe. Altså Filer under CPR-nummeret. Her vælger man Åbn skabelon. Nu kommer man ind i et nyt vindue, hvor man kan finde forskellige mapper. Her åbner man den mappe, som man hører til rent organisatorisk. I dette tilfælde åbnes Aarhus-mappen. Man vælger mappen, der hedder Behandler. Og herover til højre kan man se de skabeloner, der findes, som kan bruges, når man er behandler. I dette tilfælde vælger vi Journal skabelon. Man markerer filen og siger Åbn skabelon. Nu er journalskabelonen forudfyldt med borgers navn og CPR-nummer, og man kan begynde at skrive. Når man er færdig, går man op og siger Filer, Gem som, og man kommer ind i et nyt vindue, hvor man kan vælge at navngive sin fil. Kategorien er automatisk sat op som rapport, fordi skabelonen er en journal. Der kan vælges ved at klikke på den lille pil, og her kan man vælge den kategori, man synes, der passer til det dokument, man har lavet. I dette tilfælde vælges rapport. Under overskrift skriver man, hvad dokumentet skal hedde. I dette tilfælde vælges journal, og man siger Gem dokument. Nu kan man lukke dokumentet ned ved at klikke på det nederste sorte kryds. Nu ligger dokumentet i dokumentoversigten under dags dato og som en journal. Ønsker man at rette i det, dobbeltklikker man på det, og man kommer igen ind i editoren og kan rette det, man nu ville. Man skal så huske at gemme igen, og det gør man på den lille diskette. Trykker på den, og bagefter kan man lukke ned på det sorte kryds.